man kan få. Lad os starte med den første. Se hvordan det går. Om vi er heldige. Får nogle gode chase cards. Jeg åbnede 4 tidligere, og der var ikke sådan, det er forfærdeligt heldige i de pakker der. Jeg fik et enkelt trader card, som I kan se her, Norman. Det er okay på det, men vi vil gerne have noget, der er lidt mere spændende. Lad os starte med første her. Og så er der lige et kodekort. Det bruger jeg ikke rigtigt. Og så det sidste her bagved, det er bare et energy kort. Og så det sidste, det burde meget gerne være chase kort, hvis vi er heldige. Og vi starter med en, ja, det er nærmest en forkylling, Novel, vaniljeis, L-stik, L-kit, Onyx, Cursed Duster, Orbital, Luxury Escape. De er meget gode at spille med. Jeg har købt et par stykker her for nylig, så det er lidt træls, at jeg har lige købt det. Nå, fik en Onyx Reverse. Lad os se, om vi får noget endnu bedre. Og en Steelix Reverse. Det er 2 fede Pokémon at få. Lad os se det næste. En Morpeko. Og det var så det. Ja. Videre til næste. Det kunne godt blive bedre. Men det var en fed Steelix. Meget fed. Den er super fed. Nå. Lad os prøve med den næste. Det vil være nemt at åbne. Jeg ser det her. Der kunne godt mere. Energy. Lad os håbe, at det bliver noget godt. En Orichorio. Ja, undskyld hvis jeg udtaler navnet forkert, men det er ved at være lang tid siden jeg har været i gamet. Vi prøver det forfra igen. Liquid. Meget fed. Meget nice, cute. Minior. Det kan man overhovedet kalde det på Pokémon. Crocodile. Jeg er lige begyndt at spille Violet igen på Switch, og det er så min starter Pokémon oppe i hjørnet der. Så udviklingen af den, det der er noget til. Tulip. Og en Artillery. Nice in reversal. Energy. Gold. Det er fandme fedt. Smukt artwork. Jeg har lige købt nogen. Også jeg skulle spille med. Så det er nice at få en gold. Fandme fedt ud. Det er stærkt på det. Anden pakke kan vi optage. Og så en Groudon. Det er også en fed Pokémon. Det skulle bare have været Alderen i stedet for. Det er fedt. Nå, vi slipper med det. Nice. Stærkt. Den putter vi over her. Bum. Lad os åbne den næste. Jeg aner sgu ikke, hvad hende her ser ud. Jeg ved, at Gardevoir er den næste, eller underudvikling. Men man kan jo altid lære dem. Lad os håbe, at det er lige så stærkt det næste pull i den her pakke. Det kunne fandme være nice. Energy kort. Eller kodekort var det. Og så et energy file. Flamigo. Paragon. Seadra.
McBee. Den er også cute. Silphone. Curse Starstar. En Obeliver. Bonehead. Wimpod. Agilash. Ja. Nå. Vi kan håbe, det kan blive bedre. Det kan blive meget bedre. Lad os håbe det næste. Det er det, vi skal have. Men indtil videre. Et hit ud af 4 pakker per gang. Lad os håbe på, at vi gør også noget bedre med den her last pack. Energy. Håb. Synes jeg så nu. En Elekid igen. Stikkontakten. Tinker Tough. Så ud. Trubbish. Det giver minder. I Japan, jeg ved Pokémon Center. Skraldespand. Sjovt nok. Meget sjovt. Kom tænke tilbage på. Godt nu. Sjovtaget. Garbodor. Og et Trubbish Reversal. Og Ancient Booster Energy Capsule. Ui! En Garchomp. Yes, nice. Det er også et nice kort. Det er sygt. 2 hits på 4 pakker, mand. Det er lækkert. Det er lækkert.